Ulla, der er jo et af de 10 bud, der siger, at man ikke må slå ihjel. Er det så ikke lidt at gå imod de 10 bud, at du som feltpræst bliver udsendt sammen med soldater, der så er trænet til at slå ihjel? Et kort svar er at sige, nej, det er ikke imod de 10 bud, og en præst tager med soldaterne med andre med ud og er der, hvor de er, og er til stede som sjælesørger, og som en, man kan tale med og have fortrolighed med, og at også dem, der er i krig, skal have mulighed for at gå til gudstjenester og få et gudsord med på vejen og lys og velsignelsen. Jeg får nogle gange spørgsmålet om, at man så velsigner krig eller velsigner våben, og det er jo ikke det, man gør som præst. Man er derude og er til stede og er sammen med soldaterne, og så velsigner man soldaten, mennesket. Og en velsignelse betyder jo ikke så, at der siges god for alt det, man går ud og gør og handler. En velsignelse betyder, at Gud er med, også hvor det er svært og ja, hvor man risikerer at dø. Feltpræster og orlovspræster og flyverpræster hedder under et værnspræster. Og de har lige fejret 50 års jubilæum. Men der har jo været feltpræster længere tilbage end 50 år. Altså, der blev den ordningen ligesom etableret. Men helt tilbage i 1848 er der en feltpræst, der fortæller noget, men også en soldat, der skriver hjem. Og det sidste brev, sønnen sendte hjem, var i 27. maj 1848. Og der skrev han, at han håbede, at han næste dag, så var en søn, der kunne komme i kirke. Og så står der så, at faren nåede aldrig at finde ud af, hvorvidt det lykkedes for sønnen at komme i kirke. Men han benyttede anledningen til offentligt at stille et spørgsmål. Hvorfor gørs der ikke noget, at de, som undgår fjendens kugler, kunne få frelsens evangelium at høre? Hvorfor skulle så mange mennesker stadig have døden for øje, og ikke høre en klang af livets evangelium? Er det, fordi ingen præst vil underkaste sig de møjsommeligheder, der kunne følge med feltlivet? Og det brev gav anledning til en stor debat i bladene dengang, og det gavnlige eller unødvendige at have feltpræster ved hæren. Og da så krigen brød ud i 1848, og tropperne rykkede sydpå, så var der ingen feltpræst ansat i starten. Men den her bekendtgørelse var så medvirkende til, at der skete en forandring, og der blev ansat en i 1848, i juli 1848. Så det var sådan et af de første feltpræsteberetninger, vi har. En feltpræst Højer, der skriver om det her, så vidt jeg husker. Ja, Højer Møller skrev om det i 1876. Tror du på Gud? Eller er du ateist? Eller måske kulturkristen, som kun kommer i kirke i forbindelse med juleaften, dåb i familien og kirkelige handlinger som bryllup og begravelse? Jeg er nok det sidste, og jeg vil på ingen måde benægte, at der er mere mellem himmel og jord. Men hvad er det, troen kan? Og hvad er det, troen kan hjælpe med i krig? Det vil jeg som kulturkristen gerne forsøge at forstå, og derfor skal jeg i denne episode tale med Ulla Thorbjørn Hansen, der er provst i Slagelse og ledende beredskabspræst i Region Sjælland. Og grund til, at hun er den helt rigtige at tale med, det er fordi hun har været feltpræst i 18 år og har været udsendt i krig sammen med soldaterne. Og netop i år, der fylder Forsvarets ordning med værnspræster 50 år. Og på Forsvarets hjemmeside står der, at den danske værnspræsteordning er en vigtig ressource for de danske soldater. Men hvorfor er den det? Udover at have været feltpræst, har Ulla også været dødsbud. Og i 2018 skrev hun bogen Dødsbud om underretninger ved pludselige dødsfald. Det vil sige, at hun har været med ude og levere den værst tænkelige besked til den nærmeste familie. Nemlig at deres søn eller datter er blevet dræbt eller hårdt såret i krig. Hvilket du også kommer til at høre meget mere om i denne episode. Det går helt tilbage. Jeg blev feltpræst. Jeg har været feltpræst i 18 år, og nu er jeg provst til Slagelse, og når man bliver provst, det har jeg været i 4 år, så skal man stoppe som feltpræst. Men jeg blev feltpræst i 98, og det kom så af, der var en anden feltpræst, der spurgte, om det ikke lige var noget for mig, om jeg ikke sådan var spejder eller et eller andet. Jeg har aldrig været spejder, men jeg er gammel konkurrencesvømmer og har vant til at kunne røre sig og løbe rundt, og det er jo noget af det, man også skal være fit for fight, når man sådan skal være feltpræst. Hver år skal man jo bestå sådan en
træningstilstandsprøve, ligesom soldaterne. Så han mente, at jeg kunne blive en god feltpræst, og der var mangel på feltpræster dengang. Og så sagde jeg ja til, at, hvad er det for noget? Hvad laver en feltpræst? Så der var jeg lige så... anede jeg heller ikke noget dengang i 98, hvad en feltpræst var for en. Så det fik jeg vide, og jeg fik sikret mig, at jeg kunne stoppe igen, hvis det nu ikke var mig. Kan man så holde op igen? Så jeg sagde ja til dengang at stå til rådighed for forsvaret. Dengang var det endnu ikke sådan helt etableret, så det var på den måde, at det var en del af et ekstra, næsten frivillig arbejde, rådighedstjeneste. I dag er det sådan lidt mere, at dem, der dækker en herhjemme, når man tager ind til forsvaret, de får også en lille støtte fra forsvaret, betaling for det. Ja, så jeg blev bedt om at være feltpræst, og den første handling, kan jeg huske, det var, at jeg var med på en stor års brigadeøvelse, og jeg foretaget en velsignelse af et par, inden en, der skulle sendes ud, og han kunne ikke nå at komme i en kirke, og noget af det. Og så skal man igennem hele træningen, man skal på nogle kurser og nogle øvelser, og lære at begå sig, have uniform på, og komme i gaskammer og det hele, og våbentræning. Fordi præsten må jo, ja, nu var du også inde på det her, man ikke må slå ihjel, så når præsten bærer våben, jamen, så skal præsten bære våben til som selvforsvar, og forsvar af syge og sårede, ligesom sygeplejersker og læger og fysioterapeuter, psykologer, andre, der kommer ud, også bærer våben. Så der er man ikke anderledes. Der er nogen, alt efter hvad lande det er, andre lande, der må feltpræsten ikke bære våben. Men det kræver så også, at feltpræsten har nærmest bodyguards med. Her der er det altså, at vi skal også kunne passe på os selv. Vi skal selv kunne bære vores våben og passe på os selv og hinanden og de syge og sårede omkring os, hvis det skulle gå så galt. Hvad tænkte du om at tage ned til den brutalitet, som en krig jo ofte medfører? Altså, nu kan man sige, at det er jo at være brutal. Det er jo, jeg følger soldaterne der, hvor de er. Ligesom der også er en fængselspræst, og der er sygehuspræster, og der er gymnasiepræster og arresthuspræster, præster i forskellige situationer. Så synes jeg, det er helt naturligt. Altså for mig var det meget, da jeg blev opfordret, også til at tage første gang til Kosovo og siden Afghanistan, et stykke borgerligt ombud egentlig. Jamen, der er brug for en præst, og jeg kunne bedre tage afsted end måske andre, fordi jeg ikke havde små børn, der blev spurgt. Ja, og som en chef sagde til mig på et tidspunkt, da jeg havde sagt ja til at træde til for en anden præst, der var blevet syg, så sagde han, tusind tak, fordi I vil tage afsted. Der er virkelig brug for jer derude som et stykke Danmark, der tager med. Altså, vi er med som den der lidt normalitet midt i det unormale, midt imellem telte og sand og det hele. Så, ja, der er en bid af der er en bid af Danmark, der er en bid af hjemstavn med. En, man kan tale med, hvor der er et fortroligt rum. Der er ikke noget, der bliver noteret ned. Vi har tavshedspligt, udvidet tavshedspligt. Så på den måde er vi en del af systemet, alligevel ikke en systemet. Og så er enhver præst, der kommer ud, har et kors på skulderen. Og det er jo, der kan man sige, at det er en feltpræst. Og det betyder egentlig, at man har rang efter den, man taler med. Altså man har ikke militær rang, du har korset. Og det vil sige, at man kan tale i øjenhøjde og på lige fod med den, man taler med. At taler du med en rekrut, så er du rekrut. Taler du med en officer, så er du officer, og general, så er du sådan set lige i generalhøjde der. Mm. Så der er ikke, det er et rigtig godt dansk princip, som er specielt for Danmark, at vi har rang efter den, vi taler med. Det har man ikke andre lande. Og der går sådan en sjov historie fra, jeg har fået fortalt af en præst, der var i Afghanistan, så han skulle så videre ud, og der kom kronprinsen også derud. Og så var han netop siger, at vil du ikke have en kop kaffe? Og så, undskyld, han kom til at kalde kronprinsen for du. Og der kender kronprinsen også det fine danske system, hvor han så hurtigt siger, at det gør ikke noget, du har jo rang efter den, du taler med. Så at det er kendt helt også på det plan, at vi kan tale sammen fornuftigt, og uden at det skal noteres ned. Og det er jo det, man er også som feltpræst, når man er udsendt. I det hele taget en samtalepartner, sjælesørger, en sparringspartner kan det være, nogen, der er i tvivl om, hvad skal vi gøre, når vi kommer hjem? Hvad skal vi gøre, have job, og kæresten er gået frem, og måske, hvad skal vi så, hvad gør jeg nu? Så det kan være mange forskellige ting. Ja, og jeg ved faktisk ikke, om du kan svare på det, men nu stiller jeg spørgsmålet lige, fordi det lyder så meget som om, at du tager ned for at hjælpe og bringe en lille bid af Danmark med til de soldater, der er udsendt. Men hvordan har man det som præst generelt med krig? Jeg tror, at der er nogen, der har det sådan godt med krig. Det ved jeg ikke. Altså, krig er det onde, men man kan sige, at det er måske et nødvendigt onde nogle gange.
af to under, hvad så værst eller bedst. Så det er jo ikke, jeg tror ikke, der er nogen, der sådan bare siger, yes, nu skal vi i krig og slå nogen, mig nogen ned. Og det er jo også lidt misforstået. Nogle gange tror, har folk et billede af, at danske soldater bare går ned for at skyde. Men danske soldater går ikke rundt og skyder en masse. Der, man må heller ikke... ja, altså man må ikke... Det er jo selvforsvar. Man må kun skyde, hvis der er nogen, der skyder efter en. Så altså, også mens jeg var udsendt, der var nogen, der slet ikke oplevede at være i skudveksling eller i føling, som det hedder. Så vi er dernede for at forsvare og for at også holde vagt. Så det, for mange er det jo også en del af arbejdet, at være til stede og beskytte lokalbefolkningen. Hvad var din opgave som feltpræst sådan helt konkret dernede? Jamen helt konkret, så jamen det er at være ligesom herhjemme, at være præst. Det vil sige, at man forbereder gudstjeneste om søndagen, står til rådighed for samtaler i løbet af ugen, men også forbereder gudstjenester til hver søndag. Og der gjorde jeg det, at der er jo ikke en kirke, der er ikke en organist, der er ikke en kirketjener, der hjælper til. Men jeg, og da jeg kom derned en af gangene, der var det meget varmt, så vi holdt udendørs gudstjenester. Om aftenen, hvor det var lidt køligere. Vi fik en ghettoblaster med, fik spillet noget musik, og vi kunne synge til. Så sang jeg for på salmerne, og folk var glade for at kunne synge også de salmer, de kender. Så det var at holde gudstjenester, og så gå rundt og være med til møder i de forskellige enheder. Møder. Og så sendte jeg en gang om ugen, den sidste udsendelse, jeg havde, der faste jeg sendt historier hjem til det, der hedder Soldaterportalen. Og nu kan du se, jeg har taget dem frem her. Alexander og Josefine, to dukker, jeg så havde med i sidste omgang, og gik rundt og tog lidt billeder med soldaterne, og nogen sagde også, nej, nu er det vores tur til at være med i en af dine historier. Så det blev sådan efterhånden fast, at jeg hver uge gik lidt rundt og gav anledning til smil også i lejren. Og så en måde at forklare på i børnehøjde, hvad er det, der sker. Så specielt for dem, der havde børn derhjemme, var glade for, at de historier var der. Hvad spiser vi? Hvordan bor vi? Hvad laver vi? Og hvad er der sket i dag? Men der var også nogen, der sagde, at mine forældre læser med. Du må endelig blive ved, selvom der ikke er børn derhjemme, så er de rigtig glade for at læse de her ugentlige historier. Så en slags også pressetjeneste, kan man sige, der det også blev til. Og det kunne jeg jo kun, fordi der så var ro på. Det er klart, når der så er nogen, der havde været i føling eller kom hjem, så er der jo tid til, at man skal tale med soldaterne. Altså, der var den første udsendelse, jeg havde til Afghanistan, der var jo en soldat, der døde undervejs. Det er jo noget andet, så har man også en rolle som præst, der skulle holde vigil, altså mindehøjtidlighed derude. Og igen, der kan der være flere samtaler i den periode. Der kom en psykolog, der fløj ud. Jeg havde også samtaler med hende, og godt samarbejde der. Så det er også nogle gange nogen, der ser en modsætning mellem psykolog og præst, siger nej, det er, altså, vi har et rigtig fint samarbejde, vi kan nogle forskellige ting. For mig kan det være naturligt, som en psykolog, jeg talte med, sagde, jamen, selvom hun måske var troende, så kunne hun jo ikke begynde at sige, skal vi nu bede sammen, eller nu, jeg tror, det vil være godt for dig, at vi beder en bøn. Men det kan præsten netop med ritualer, kan nogle gange hjælpe os, tænd et lys, skriv en bøn, de ting. Så stå for mindehøjtidlighed, og man kan sige, lang tid, mange år har jeg været feltpræst herhjemme, hvor jeg ikke har været udsendt. Men der har jeg også været feltpræst, været med på øvelser, haft den opgave, og som vi kalder det i forsvaret, at gå dødsbud, og så gå i politiet, kalder man det, at gå underretninger. Mm. Men ud og skulle meddele familier, og de har mistet. Og det er jo enhver, der hører med her, som har prøvet det, kan jo kun komme med mine kondolencer, og de vil jo stadig have den sorg med sig, selvom det er mange år siden. På et tidspunkt fik jeg et brev, nu er det så mange år siden. Vi husker stadig dagen, tusind tak for det, du gjorde for os. Og så tænker man jo sådan, den, der har været med ude og overbringe budskabet, ej, tak for det, jeg gjorde, hvad var det, jeg gjorde? Men at man var til stede på et tidspunkt, hvor det var bare aller værst, og det værst tænkelige tidspunkt at få sådan et budskab, som lyn fra en klar himmel, nu er din søn eller datter død. Mest forfærdelig besked. Men du sagde lige før det her med soldaterne, de godt kan have brug for en, og måske at tale med efter hårde kampe, eller de har været i føling, som du sagde. Ja. Har soldaterne brug for at tro på noget, når de oplever krigens brutalitet? Ja, altså man kan sige, det er jo meget forskelligt, og tit når folk har sådan en... Altså, det er jo sunde, raske soldater, vi sender ud, så det er jo ikke sådan, der er en kø til præstens kontor, fordi nu har vi det psykisk dårligt eller mentalt dårligt, vi skal tale med præsten. Så præsten bliver en helt naturlig del
af enheden af den udsendte deling. At man går rundt, så jeg går rundt og med til morgenmad, sætter mig hos forskellige soldater, så det bliver naturligt, at de lærer mig at kende som feltpræst, som menneske. Og så ved de også, når det virkelig brænder på, så kan de godt gå over til Ulla, fordi de kender hende, feltpræsten Ulla. For ellers er det ikke så naturligt at opsøge, måske. Så er det ikke præsten, man tænker på først. Så går man måske til nogle andre. Og så skal det også siges, at soldaterne er rigtig gode til at tale med hinanden i grupperne. Så man er sådan en ekstra mulighed for hjælp og støtte. Ja. Min opgave er meget netop bare at gå rundt, og de steder, hvor der er en KFUM-soldaterhjem, altså kuffen, så sidder jeg på kuffen og er tilgængelig til rådighed, er der med min nærvær og tilstedeværelse, så folk let kan gribe fat i mig. Så det er også en del af opgaven at gøre sig synlig og gå rundt, og så at de ved, at hun er en okay at snakke med, hvis det skulle komme dertil. Men er det sådan, at tingene blev lidt mere personlige måske, at man som soldat tager fat i dig? Jamen, man kan også bare, det er lidt sjovt, ligesom hvis du er lidt nysgerrig på, hvad er det egentlig for noget med det der med den der præst, og hvad kan man bruge sådan en til? Men så er der jo også nogle, ligesom på samme måde, der er mange soldater, der måske vil sige, om de er kulturkristne eller ateister, eller ikke tror på noget, så kan de da godt synes, det er lidt sjovt med sådan en præst der, du, som en også siger, du ser da meget normal ud, ikke? Hvad tror du på? Ikke? Ej, tror du virkelig på det her? Altså, man kan få nogle gode samtaler om store eksistentielle spørgsmål, også liv og død. Det kan komme lige pludselig tæt på, hvis man mister en kammerat. Jamen, hvad så? Hvad er der efter, når vi dør her? Ikke? Hvad så? Eller en, der kommer og siger, jeg har egentlig tænkt over, jeg er aldrig blevet døbt. Det vil jeg egentlig gerne. Og så tager man måske dåbsamtaler og kan også foretage en dåb. Det er der også flere feltpræster, der har gjort undervejs. Hvad er det gør? Altså, fordi med dåben? Ligesom at du... I har allerede snakket om, jeg er nok, det er også det, man kalder kulturkristne, og det tænker jeg også, du siger også selv, det er nok også mange af de soldater, der kommer med det. Altså hvad, jeg prøver bare at forstå, hvad er det, troen gør? Altså hvad gør det for dem at blive døbt dernede? Altså føler de, at de har en højere magt, der passer på dem? Ja, altså man hører til et sted, man ved, at man er en del af det store fællesskab, kristne fællesskab, ud over hele verden, men at der er, at Kristus, man er ikke alene. Der er også nogen, der er kommet og sagt, kan du ikke, nu skal vi afsted, vi vil meget gerne, vil du ikke velsigne den her ting, eller det her kors, jeg går med, hvor jeg siger, ej, men jeg vil gerne, vi kan godt holde en andagt, og så kan jeg velsigne dig, og bede Gud om at være med dig, uanset hvor du går hen. Så der var netop nogle soldater, der beder om, man gerne vil have, at præsten kommer, og beder en bøn, og lyser velsignelsen, og så ønsker alt godt. Så det giver et håb og en tro på, at jeg er ikke alene, så uanset hvad der sker. Altså man kan sige, noget af det, jeg også kan være hjælp til med, det er jo, hvis nogen ikke har fået... Altså alle skal jo lave det her sidste vilje og farvelbrev. Og det er jo, der har jeg også oplevet, at nogen kommer og gerne vil have ændret det og snakker med mig om det. Og det er jo også en af de her ting, at det er rigtig vigtigt at få lavet, fordi når man så er ude i svære situationer, så begynder man ikke lige pludselig at tænke på, ej, jeg har ikke fået sagt farvel til den anden, eller jeg har ikke gjort det, så kan man koncentrere sig om opgaven, så er der større chance for, at man klarer sig godt igennem. Ja. Og det er også noget af det, hvor jeg kan minde dem om det, og meget naturligt kan tale om, hvordan, de skal jo, det er lidt hårdt, at de skal forberede deres begravelse i tilfælde af, at det sker. Det kan jo virkelig voldt. Hvem unge mennesker har ellers tænkt igennem, hvad skal der ske, når jeg dør engang? Så skal jeg den synge måske, den salme, den, altså. Ja. Og det er jo noget af det, hvor jeg kan være, jeg er vant til at have netop, være den, der arrangerer bisættelser og begravelser, det kan vi godt tale helt naturligt om, uden at det dermed betyder, at man så skal dø. Jamen, er det ikke mærkeligt at sidde og tale om sin egen? Jeg kan i hvert fald huske, at Jacob Hansson, der var med i episode 1, han ligesom sagde, at han skrev et farvelbrev til hans datter. Jo. Og det er slet ikke kunne få skrevet ned. Det virker så umenneskeligt, at man så skal sidde. Ja. Altså, og et er, jeg har måske i flere år inden jeg undervist og fortalt om det, og så lige pludselig selv sidde og skrive kære søs, ikke? Og kære mor, og kære... Det var da vildt hårdt, altså. Ja. Fordi man prøver at mentalisere og sætte sig ind i, okay, nu er jeg her ikke mere. Nu skal jeg skrive et eller andet, der kan trøste dem. Noget, jeg kan sige tak for, og det er da rigtig hårdt. Men det er måske også en sund øvelse, at man bliver sådan lidt mere at lære at sætte pris på, også når man kommer hjem sådan for en udsendelse. Sætte pris på det, man har, og huske at sige, hey, jeg elsker dig, jeg kan godt lide dig. Og være sammen, nyde nuet. Ja. At man ikke fortryder, der noget, man ikke fik, man ikke fik sagt og gjort. Så det er jo, på den måde er det en god øvelse. Og man kan sige, der hvor vi har været ude med dødsbud og kommet til det, så har det været en kæmpe hjælp for familierne, at det er der.
Altså, der er en hilsen, og der er tænkt på tingene, og man, at der er gjort sådan nogle tanker. Så det, og når man ved det, så er det også bare med at få det gjort. Og så bliver det jo revet stykker og brændt bagefter, ikke? Altså, det skal man jo ikke bruge, når man de fleste, gudskelov, kommer hele hjem igen. Men, nej, men det er vel sidste minde om det, det er den lidt soldat, der... Ja, der så det er bare rigtig vigtigt, ja, at man tager det alvorligt. Ja, men jeg kan også huske, igen med Jacob Hansen, da han nævnte, at det var også ligesom, om alvoren gik op for ham, da han sidder og skriver det der. Det, ja. Der er faktisk risiko for, at jeg ikke, at jeg ikke kommer hjem igen. Ja. Og man kan tænke, ej, og man har måske lige spurgt, men skal vi ikke ses? Og så er der en, der bare har sagt nej, og så tænker man, ej, jamen hvad hvis jeg virkelig ikke kommer hjem igen? Ja. Så vil hun have det så dårligt over, hun sagde nej. Ja, så prøv at skrive noget måske i sin hilsen, der trøster den her, og siger, vil du have det? Ja, tak for alt. Vi siger jo oftest farvel i den kristne tro til de, til de personer, der desværre går bort i ens familie, venner og så videre. Men dernede er det lige så meget også, at man bruger troen til, at ens kammerats dødsfald ikke har været forgæves eller meningsløst. Det ved ikke, at man bruger troen til, at det ikke bliver meningsløst. Fordi når man er derude... herhjemme i hvert fald, familierne kan jo godt synes, det er meningsløst, men alligevel mange ved jo godt, jamen det var det, han ville. Han ville gerne gøre en forskel, han ville godt, altså han var, det er de fleste familier, jeg har talt med, hvor jeg møder den indstilling, og de ved, jamen, han var der, hvor han gerne ville være, og han var i færd med at gøre det, som han havde trænet til, og havde glædet sig til at være en del af. Der er også dem, hvor vi siger, ej, nu var der kort tid, inden han faktisk skulle have været hjemme, som er rigtig, altså som siger, ej, det var den sidste udsendelse, nu skulle han komme hjem, og så kom han ikke hjem. Så på den måde om troen, men jeg tror altså... Jamen det var fordi, i grund til at spørge, det var fordi, du sagde før, at de også sådan spørger lidt ind til, hvad der sker efter døden. Ja. Om det måske er med til, at jamen okay, så har han da ikke, altså, det har ikke været for ingenting det her. Ja. Han lever videre. Ja. Ja, ja, og stadig en del af fællesskabet. Man kan sige, på engelsk har man det her engelske ord, remember, altså og ved at tale om den døde og huske på, så genindsætter man egentlig ham i et medlemskab, ikke? Remember ved at tale om den og ikke bare glemme den, så er de stadig en del af fællesskabet. Og i den kristne tro har vi jo netop det her, vi siger, at vi hører sammen levende og døde. Og når der er normalt ved en gammeldags middelalderkirke noget, hvor der er et alterparti, hvor den buen ligesom drejer en halvcirkel, så siger man netop, at cirklen fortsætter rundt på den anden side, hvor vi er i fællesskab, også med de døde. Så når vi går til nadver og knæler ned, så er vi ikke bare os, der er her. Vi er også i fællesskab med dem, der er gået, som er døde i krigen, eller hvor de er døde. Hvilken forskel, hvis du tænker tilbage, følte du så, at du gjorde, hvis du selv sætte nogle ord på det? Jamen det er det her med altså være en livline, også lidt hjem til en ventil, måske nogle gange, man kan... få talt og få læset af, uden at vide, at det ikke går videre. En sjælesørger, simpelthen. Hvor vigtig er fældpræsten? Yderst vigtig. Og det bliver så også bekræftet af de soldater og chefer, der er ude. Og specielt, man kan sige, nu den opgave, jeg har haft nogle gange med dødsbud, jamen der vil dem derude der også sige, at det er rigtig vigtigt, at der også er en præst med som støtte og sjælesørger. Du sidder jo der med nogle avisklip. Det er forsiden af BT fra, da du udgav din bog, Dødsbud, underretninger ved pludselig dødsfald. Og der står, kan du lige læse op, hvad der står der? Jo, der står, hun er vores største frygt. Og så et billede af dig. Ja, ja. Altså, og så er der 7 sider inde i, ikke, med også med stor overskrift Dødsbuddet. Altså hvis jeg lige så den, så ville jeg tænke, gud hvad hun gjorde det kriminelle sager. Ja, og det er jo også det, man bestemmer ikke selv, når man bliver interviewet, så bestemmer man ikke selv, hvad billeder og hvad overskrift. Men jeg vil sige, selve artiklen er rigtig godt skrevet, en rigtig dygtig journalist, der har sat sig ind i tingene. Og så det, der er en god artikel inde bagved, men det er rigtigt, der var nogen, der var sådan lidt, hvad nu? Hvad har Ulla nu gjort? Ja. Og så ugen efter var der så på forsiden af Ekstrabladet, Dødens Sendebud, arbejder for politiet og forsvaret. Og man kan sige, at da det her udkom, så arbejder jeg jo så ikke stadig for forsvaret, men altså, og når Ulla banker på, er det værste sket. Ja, det er jo netop også den, jeg lige så, når Ulla banker på, så er det værste sket. Ja,
Og nu er det jo så ikke mig, der banker. Det er noget stempel, du har fået. Ja, ja. Ja. Nu er det ikke mig, der banker på. Nej. Og igen, fine sider inde i avisen, ikke, som beskriver, hvad det er, der taler om. Ja. Så der er jo tale om, at ja, man kommer ud og hjælper. Og det er rigtigt, dødsbud er et voldsomt ord, men det er også det er noget voldsomt, der sker. Fordi man kan sige, at vi kan få underretninger af så mange slags, men når man kommer ud med bud om døden, så er det et dødsbud. Og det er i hvert fald det, vi kalder det i politiet. Eller for forsvaret, ja, politiet kalder man det underretninger. Og det jeg også siger til sidst i min bog, at politiet kunne lære af forsvaret at tage, måske at tage i særlige tilfælde, altså de voldsomme dødsfald, pludselig trafikuheld, selvmord, nogle af de her ting, at man så faktisk har en ekstra ressourceperson med, en præst med ud, som kan være der for familien, når politiet går, og også være der som sparringspartner for politiet bagefter. Så. Man kan jo lige prøve at fortælle, hvad var din funktion som det her dødsbud? Jeg har lige sagt, at jeg har meget svært ved at kalde det dødsbud. Jeg synes, det lyder så... Ja, jeg vil være livsbud. Ja. Ja, men hvad var din funktion, og hvordan foregik det helt konkret? Jamen når I skulle ud med den her forfærdelige besked. Ja, altså det, for først var det ikke mig, der sådan lige banker på. Det er chefen, der vil være den, der står først og giver beskeden. Men jeg er til stede og klar til at, kan man sige, gribe sådan i overført betydning. Men i hvert fald er til stede med, ja, det jeg selv siger, man kan holde af og holde ud og holde om og holde mund. Og så simpelthen være til stede med sit nærvær og være der for familien og for de soldater, der er ude på den her opgave. Så som sjælesørger. Samtalepartner. Men kunne de to andre ikke være det? Nej, for de har simpelthen hænderne fulde, og tit noget undersøgelse også viser, at den, der giver beskeden, så er det svært også at være den, der skal trøste. Så jeg er der som den, der har tid og overskud til at trøste og rumme folk i deres reaktioner, fordi man reagerer meget forskelligt. Nogle bliver helt stille, tavse, nogle reagerer voldsomt, måske skriger. Du siger, at familien har brug for en at tale med, efter man ligesom har fået den her forfærdelige besked. Hvorfor er det ikke en psykolog? Ja, og det spørgsmål har jeg selvfølgelig fået andre gange også. Psykologen, jamen de bliver, altså dem man kommer ud til, bliver også tilbudt psykolog. Men i de første 6 timer, der kan du ikke behandle eller lave på den måde psykologarbejde til at behandle og gå i terapi. Så der er jo rigtig mange, der netop tager imod forsvarets tilbud om at få psykologhjælp efterfølgende. Så der var der netop at tale om, det som præster også er gode til, at man i sådan nogle situationer gør det, man er vant til. Vi er vant til som præster at have med mennesker i sorg og krise at gøre. Vi er vant til hver uge at have med mennesker, tale med pårørende, der har mistet og skal stå for bisættelser og begravelser. Så vi gør, kan man sige, vores arbejde, det vi er gode til, ikke? Og det vi er vant til. Mens det er jo ikke alle psykologer, der kommer ud. Forsvarspsykologer er jo så også vant til at have med soldaterne at gøre og tale med PTSD-ramte de her, og derfor skal man også kunne henvise til dem, og det er der mange, der har netop takket ja til. Jeg har så også hørt om nogen, der, hvor de er blevet henvist til en psykolog, og da det så kom til psykolog, det var ikke en af forsvarspsykologer, men altså en anden, de vil gøre brug af, som sagde, jeg har altså ikke forstand på sorg. Og så i stedet for fik familien lov til at få en psykoterapeut, der så havde forstand på sorg, altså som kunne være en rigtig god hjælp. Så bare fordi man er det ene eller det andet, det er jo heller ikke alle præster, der vil egne sig til at skulle ud i sådan en opgave. Så man skal gøre det, man netop... Så fordi du er vant til sådan at håndtere sorg... Har situationsfornemmelse og kan træde ind i... Ja, ved hvordan pårørende typisk reagerer ved dødsfald. Ja. Men hvad, det er sådan meget, meget praktisk måske. Hvad er det... Hvad er det, troen kan i den situation? Det er selvfølgelig et godt spørgsmål. Altså, det er jo, der kan også, jamen, det er jo at formidle et håb om, at den døde er i Guds hænder, og spørge tilbage til, jamen, hvad har I af gode minder sammen med den døde? Der kan også være simpelthen et spørgsmål til, hvad sker der nu? Begravelse, nogle spørgsmål, som præsten også kan svare på. Hvordan får vi det her arrangeret bedst muligt? Og så kan det også simpelthen være et behov for, at vi folder hænderne og siger tak for det liv, der har været. Det kan være også være med ude, hvor der er en, der hvad der er i tvivl om, at vedkommende overlever, eller hvad. At vi også der kan søge ind og bede om hjælp og støtte. Det vil nu sjældent være, altså det har jeg ikke. Altså når man er ude lige i de der første 6 timer, så er det ikke typisk det. Altså det er simpelthen at være til stede. Og det må sige, det kunne alle måske gøre, ja, men vi kommer så med den, som præster, med den, både som tjenestemænd, som den uddannelse, erfaring, sjælesørgererfaring,
Og tavshedspligt, ikke mindst, altså udvidet tavshedspligt. Så det er rigtig vigtigt. Men har familierne i den situation, fordi igen, samme eksempel, som jeg kom med før, der er nok også mange kulturkristne familier derude, der modtager de her beskeder. Har de brug for en bekræftelse af, at deres søn, deres datter, bliver taget godt med videre? Hvis man kan sige det sådan. Ja, det tror jeg, vi alle sammen egentlig har brug for bekræftelse i. Hey, den du elsker er stadig i gode hænder, uanset hvor han er eller hvor hun er. Og du er i gode hænder, selvom du lige nu er ramt af sorg og ikke kan se en vej frem. Så er der en til at gribe dig, og du kan ikke falde længere ned end i Guds hænder. Altså, du er der. Du er stadig en del af fællesskabet, selvom det ikke føles sådan. Man har aldrig mødt modstand mod din tro i sådan en situation? Nej. Nej, men spørgsmål selvfølgelig, ikke? Og det vil være naturligt. Nu har jeg ikke oplevet det, men man kan godt forestille sig, at nogen, der kan også blive vrede på Gud. Hvorfor tillod Gud det? Altså så også at turde gå ind i den snak. Og lige pludselig, ja. Hvad siger du der? Ja, hvorfor tillod Gud det? Ja, hvorfor skulle Gud tage min søn eller min datter? Det er et godt spørgsmål, vil jeg nok sige. Og det er der ikke noget let svar på. Det forstår jeg ikke. Jeg kan godt forstå, at du er vred. Ja, så prøv at vise forståelse. Ja, men han gjorde, og så kan man sige, alt efter situationen, når vi taler om soldater, så var han jo ude og gøre en forskel, ikke? Ja, alt efter omstændighederne, vedkommende døde i. En af de gange, jeg var ude, hvor der kan jeg huske, at vi kom ikke længere end til gårdspladsen, hvor først var de ikke hjemme, og så, da vi så nåede dertil, så kom de kørende og kom hjem. Og optimalt set, så havde vi jo fået installeret de pårørende i et trygt rum, hvor der var mulighed for at sætte sig ned, før de fik den voldsomme besked. Så optimalt set, så overleverer man ikke den slags beskeder på dørmåtten lige midt i døren. Men uniformerne har jo allerede fortalt en del af budskabet. De har afsløret, at der er noget helt galt her. Ja, de ved godt, at... Ja, når der står tre mand, så ved man godt, hvad det er. Så det har ligesom fortalt en del af beskeden også, og det kan faktisk også gøre, at der ikke bliver så store eftervirkninger, fordi man får det sådan lidt i små bidder. Og der er et af tilfældene, der reagerede forældrene til mig, ej, men er I helt sikre? Er I gået til den rigtige dør? Altså det kan ikke være. Er I helt sikre på, at det er ham, der er død? Benægtelse. Benægtelse. Og så gentager chefen, om det er modtaget og forstået, og så forsvinder han i baggrunden helt med vilje, for han er den, der giver de dårlige nyheder. Og så kommer kontaktpersonen. Så den ramme, altså den vrede, som nogle af de pårørende kaster mod den, der kommer med budskabet, den vendes, altså den går hen mod budbringeren, og derfor er det godt, at der er nogle andre med, at kontaktpersonen, også feltpræsten, så kan være der, som tager over derefter. Og i krisereaktioner, der taler man om, at der efter chokket er et 6 timers vindue, som er afgørende for, hvordan chokket forplanter sig i sindet. Og hvis man i de første timer efter den traumatiske oplevelse bruger for meget af tiden på at tænke på, om tale om, hvor forfærdeligt det er, det der er sket, så er der større risiko for, at chokket sætter sig som PTSD. Og det samme gælder, hvis man nu sover inden for de første 6 timer. Så derfor, det gør ikke noget, hvis nogen siger, jeg har ikke sovet, jeg kan ikke sove, efter I kom og gav beskeden, har jeg næsten ikke sovet i nat. Det er faktisk okay, fordi så er der chance for, at det ikke forplanter sig så meget. Og der kan vi også lære noget af børn. Jeg har oplevet børn, som efter de har fået at vide, at deres far eller mor er død, så har de sat sig ind og spillet computer. Og så kan man sige, ej, helt ærligt, du har lige fået at vide, at din mor er død, og så spiller du computer. Men det er faktisk en sund reaktion, det er rigtig godt, at hjernen får lov til at fokusere på noget andet. Så det er vigtigt, at man sørger for, at de pårørende opholder sig et trygt sted. At man, ja, så det skal netop gerne være hjemme i hjemmet. Det skal gerne være hjemme. Og ikke ude på gårdspladsen, som I havde den her. Ja, men det er bare, det er ikke altid det er de muliges kunst også. Så snart vi har givet beskeden, jamen så må vi komme indenfor, og så får vi sat dem ned og siger, skal vi hjælpe med at lave noget kaffe, og typisk give sig tid til at sidde og tale sammen. Ja. Så det er noget af det, der har været kendetegnet ved netop i forsvaret. Man giver sig tid til at være der og tale med de pårørende. Og det er jo noget af det, når jeg så talt med i politiet, jamen der er det jo lidt, der har man ikke den samme tid, og det er derfor, jeg så netop har sagt, jamen der kunne man lære af forsvaret, og så give sig tid og have en præst med ud, måske, der kan blive siddende og snakke med familien. Men hvordan undgår du at lade dig påvirke af de her situationer? Ja, det er et godt spørgsmål. Altså jeg vil sige, den første gang, jeg var ude på sådan et budskab,
der gik jeg hjem og sov. Nu var det også, fordi jeg havde været på sådan en helt øvelse i den uge, feltøvelse tilfældigvis. Så vi havde sovet i telt, der havde ikke fået meget søvn i forvejen. Så sov en masse, bed en bøn. Altså midt i situationen, jamen der vil jeg sige, bed til Gud og bed Gud om, at der må blive sagt og gjort det rigtige i situationen. At vi må kunne, at Gud må være der også og trøste familien, og ja, at det må forløbe bedst muligt. Men hvilken trøst finder du i troen da? En ro, en fred. At vi er i gode hænder, og at det skal nok gå. Og ja, det ender godt for os alle sammen. Jamen, jeg kom bare til at tænke, hvis det var mig, der fik den her forfærdelige besked, altså jeg vil nok som alle andre blive vred op og bryde sammen. Og jeg tænker, hvis jeg skulle ud og fortælle det, jeg ville ikke kunne lade være med at blive følelsesmæssigt påvirket og tænke på min egen søn. Altså, hvordan holder du dig stærk? Altså nu gør det ikke noget, at man kan se, at den, der kommer og giver budskabet og er med, også bliver berørt. For det andet vil jo også være uhyggeligt, at man kommer som sådan en maskine, der slet ikke, nu får du bare en besked. Så det er jo, man bliver berørt. Det gør man da. Rørt og ramt. Bare man ikke går derhen, hvor man tager det med hjem, og så virkelig, og det er der, hvor uniformen jo også kan hjælpe, når man kommer hjem, tager man uniformen af, og at det ikke er ens sorg, at det er altså familien, man er ude hos, som har fået den her besked. Men det er klart, man bliver påvirket, og det vil være underligt andet. Men det må man godt vise. Det må man gerne vise. Ja. Altså at være professionel, det er ikke at være kold og kynisk og ligeglad. Mm. At være professionel, det er også at kunne vise følelser. Altså, så hvis man skal ikke sådan bryde sammen, så dem, man kommer med budskabet, føler, at de skal trøste ind. Som, der er eksempler på nogen, hvor det ikke er så godt, hvor det næsten er dem, der får budskabet, der skal trøste budbringeren. Og det er jo ikke meningen. Og hvis man selv slås med nogle ting i sit privatliv, eller har meget sygdom på livet selv, eller så er man måske ikke, så skal man sige fra, hvis man får sådan en opgave. Så er det vigtigt, at der er nogen, der ens leder måske ved det, og siger, så er det ikke dig, der skal ud og give det budskab. Nej. Fordi man skal have et overskud, og man skal kunne være til stede og være der for familien, og ikke være optaget af sin egen sorg, måske. Ja. Så det vil, altså, jeg kender også det her med spejlneuroner, altså det vil være underligt andet, hvis man ser et menneske, der virkelig er ked af det. Selvfølgelig påvirker det. Ja. Jamen, det er jo nok, fordi jeg grunden til at spørge, det er nok, fordi jeg tænker, at i den situation, der vil de gerne have, at du ligesom har overskud og styrken til, at hvad er næste skridt i det her? Hvordan kommer vi videre? Fordi det kan vel virke som en fuldstændig uoverskuelig proces. Ja. Og skulle ikke bare hele processen med begravelsen, men hvordan kommer vi overhovedet videre? Ja. Og kan vi leve et normalt liv efter det her? Ja. Og der hjælper det i hvert fald mig at tænke på, jamen ulykken er sket. Det er ikke mig, der kommer med ulykken. Ulykken er sket, så det bedste, jeg kan gøre, det er at bevare overblik, overskud og være til stede for familien og trøste og holde ud og holde af midt i det her. Så det hjælper ikke dem noget, at jeg lige pludselig også begynder at et eller andet. Det, jeg skal være der for dem, og det hjælper at tænke, jamen for deres skyld, så skal jeg selvfølgelig holde sammen på mig selv. Så det er deres sorg. Og det er jo det, noget af det, vi også er vant til som præster, jo, at være i de situationer. Og kunne tale ind i sådan nogle situationer. Og holde taler og være nærværende. Men kan man godt holde pårørende sådan fattet? Altså, der er ikke et mål i, at man skal holde dem fattet. De må meget gerne reagere. Men jeg tænker, at kommer nogensinde til et punkt, hvor de simpelthen bliver så udadreagerende? Altså, hvis nogen besvimer, det er klart, der må vi jo også, så er det jo en anden situation, så har vi lige pludselig, at vi skal sørge for, vi skal også følge dem rundt, for der er nogen, der kan blive så udadreagerende, så de måske kunne gøre skade på sig selv, uden at tænke over det, så man ikke lader nogen gå væk alene, men så følger man den rundt, så vidt muligt. Så sådan nogle ting skal man være opmærksom på. Altså, jeg har i min bog her, Dødsbud om underretning ved pludselig dødsfald, der har jeg også et afsnit netop med det her, at være professionel, hvad det vil sige. Jeg tænkte, hvis jeg kunne finde det afsnit. Jeg har simpelthen et afsnit, der hedder Dødsbud med tårer i øjne, professionalitet og empati. At gå med dødsbud er en krævende og belastende oplevelse. Det kan være svært at være tæt på personer i akut krise og sorg. Mennesker, som har været udsat for voldsomme begivenheder, chok og traumer. Det kan være aktiverende på en måde, der næsten kan virke smitsomt. Opdagelsen af hjernens såkaldte spejlneuroner, der automatisk reagerer, når man ser et andet menneske reagere med for eksempel sorg og skræk, understøtter dette. Spejlneuroner reagerer, som om man selv besidder de følelser, man overværer et andet menneske har. Så når dødsbud opleves som krævende, kan det skyldes følgende tanker eller bekymringer hos den enkelte budbærer.
Hvordan vil jeg reagere, når jeg møder de pårørendes reaktioner? Vil jeg reagere på en måde, der er rigtig for den pårørende, med ro og medfølelse? Bliver jeg konfronteret med min egen frygt, som jeg eventuelt relaterer til? Måske skal jeg overbringe et dødsbud til en familie, der skal have vide, at deres barn er omkommet i en trafikulykke, og jeg har måske et barn i nøjagtigt den samme alder. Eller det kan være lignende eksempler, som konfronterer mig med min egen værste frygt eller mareridt. Eller kan jeg handle på en måde, så jeg ikke kritiseres, bebrejdes af mine kollegaer? Måske kender vi ikke hinanden godt nok i teamet, og forstår derfor ikke hinandens handlinger. Og så kommer jeg til at græde eller reagere på en anden uhensigtsmæssig måde. Har jeg fået træning og øvelse nok? Kommer jeg til at dumme mig, sige eller gøre noget forkert? Så hvornår er en samtale svær? En samtale kan føles svær, når man bliver for procesorienteret, når man mener, at det gælder om at få den, man taler med, et bestemt sted hen. Så det er noget med at være til stede. Mm. Det er svært, når man er optaget af, at man ikke ved, hvad man skal sige, og man ikke desto mindre gerne vil styre, hvor den anden kommer hen i løbet af en samtale. Så du kan ikke styre samtalen. Du skal bare være. Så når vi taler om dødsbud, så er samtalen svær. Den er svær, fordi det at være tæt på mennesker i akut krise og sorg, rører ved vores skrøbelighed og menneskelighed. Det kunne være os selv, der en dag fik besøg af budbærer med et dårligt budskab. Vi kan føle os hjælpeløse og magtesløse, når budskabet skal overbringes, men det giver ikke mening at hævde, at de, som arbejder med de vanskeligste samtaler i krise og sorg, ikke skal være professionelle. Med mindre man der har bestemt sig for, at professionel i den sammenhæng betyder kølig og distanceret i modsætning til varm og engageret. Der bliver ofte sat lighedstegn mellem at være professionel og være kølig og uengageret. Det skyldes måske den almindelige menneskelige ambivalens over for at lukke andres smerter og nederlag ind. På den ene side har vi trang til at hjælpe, gøre noget, på den anden side trang til at komme væk eller sende den anden væk. Men en professionel indstilling viser sig netop i respekt, medmenneskelighed og interesse for den anden. Så hvis der er noget problematisk ved professionaliteten, så er det måske snarere, at vi ikke er professionelle nok. Fordi det er netop, at man skal kunne være til stede, også med følelser og engagement. Og for eksempel Rasmus Sandholdt, han har faktisk udtalt på et tidspunkt, at det er hårdt at blive følelsesmæssigt involveret, men det er også det, der gør, at han ikke mister sin indfølingsevne. Så, ja. Altså. Men i forhold til alt det, du siger nu, ja. Kan du godt sige fra, hvis du føler, ej, lige den her situation, den bliver jeg for følelsesmæssigt involveret i, til at jeg kan være professionel? Mm-hmm. Altså det er det, der er svært. Det er der, hvor man faktisk har brug for en leder, der også kender en og ved, hvor man er henne i livet, og jeg ved det, altså nu har jeg været præst så mange år, været præst i 25 år, og så nu vil jeg vide det. Men jeg kan jo godt se tilbage på nogle situationer, hvor jeg selv måske stod midt i og havde mistet en god veninde til kræft, og nogle andre, der havde fået kræft, og så skulle jeg lige pludselig for eksempel stå og have en bisættelse som præst, hvor jeg stod med tårer i øjnene, fordi jeg tænkte på min veninde. Mm. Men det vidste de pårørende jo ikke, så alligevel klarer man sig igennem på sin professionalitet, at det, at jeg reagerede så voldsomt meget der, eller ikke voldsomt, men altså, altså virkelig fik det familien efterfølgende til at takke, fordi jeg levede mig ind i deres sorg. Ja. Men der var den så ekstra på grund af min egen sorg. Så det er svært selv at sige fra, men der skal man helst, det er der, det er godt, man kender hinanden i teamet, og har en god leder, der kan sige, hey, jeg tror ikke, det er din opgave i dag. Men altså, okay. Der gør træning meget. Altså i Livgarden havde man de her øvelser på forhånd, underretningsøvelser eller for hvis man øvede, hvis det skulle ske, hvad gør vi så? Så det, at man kender hinanden og har prøvet lidt situationen, det giver også en tryghed og en ro. Og der kan man godt mærke, hvis man nu synes, ej, det kommer altså faktisk for tæt på, det kan jeg ikke, det vil jeg ikke. Så der har man, og som feltpræst har man muligheden for at sige, det kan jeg ikke i dag. Så går den videre til en anden feltpræst, og så tager telefonen. Kan du sætte kort ord på, hvilken forskel du følte, du gjorde som dødsbud? Jamen, jeg har fået mange år efter, jeg har været ude netop på sådan en opgave, har jeg fået en stor tak for det, du har kommet og gjort. Så jeg har gjort en forskel. Men jeg undrer mig selv, fordi hvad er det for en forskel, jeg har gjort? Og derfor har jeg så også skrevet den her bog, for jeg selv fik behov for også at dykke ned i det, og måske give noget af den gode erfaring videre. Når jeg kan få tak, så må vi have gjort noget rigtigt. Så den forskel, jeg har gjort, det var at være til stede med, jeg kom som den, jeg var, ikke med nærvær og kærlighed og omsorg og min tro altså på, at jamen, han er i gode hænder, hvor han er nu. Og så det allersidste spørgsmål til dig, Ulla. Jeg har fået en større forståelse for, hvad det er, du kommer med sådan rent praktisk. Altså en, de kan tale med en, som har forståelse for
for sorgen, og det her med at have en, man bare kan gå til, det forstår jeg, det er sindssygt vigtigt. Men i øjeblikket, hvor livet er hårdt, og man så har mistet, eller man har oplevet noget hårdt nede i krigen, og man eksempelvis som mig er kulturkristen, eller man er ateist, er troen så en falsk tryghed lige i det øjeblik? Nej, det vil ikke sige, at det er en falsk tryghed, men det kan godt være, at det ikke bliver en tryghed eller en trøst for den person i den situation. Men nogle gange kan man også læne sig op af andres tro. Altså, man kan finde trøst i, at de andre faktisk står fast. Selvom jeg ikke står fast, så er der nogen her, der tror for mig. Så vi kan, altså, der er en historie i det Nye Testamente, hvor fire mand bærer en lam på en båre hen til Jesus. Den lam kunne ikke komme derhen selv, men der er faktisk nogen, der bærer den her person hen til Jesus. Så nogle gange skal vi have nogen til at bære os frem. Og det kan også være den situation, man er i. Man bare har brug for nogen, der hjælper en til at komme hen til der, hvor man kan få hjælp. Så vi skal være der for hinanden og bære hinanden. Og nogle gange er det mig, der bliver båret, og nogle gange er det mig, der kan bære andre. Er vi alle sammen, det er det her for Løgstrup, at vi alle sammen holder et stykke af hinandens liv i vores hænder. Jeg havde også en muslim, jeg var udsendt sammen med, som ret sent i udsendelsen fandt ud af, ej, du er enormt, altså, jeg skulle have da fundet ud af noget før, fordi det var nogle spændende at snakke med dig. Så det her med, at man kan godt være en god samtalepartner, selvom vi ikke er enige om alt, selvom vi ikke tror på den samme måde, at man så faktisk godt kan forvente nogle vigtige spørgsmål om tro og eksistens og liv og mening. Ja, meningsløshed. Men jeg har haft på et tidspunkt, hvor en øvelse også, hvor en muslim kom hen og sagde, jeg er her, og jeg er med til gudstjenesten, men jeg deltager ikke lige i nadver. Jamen, fint nok, fair nok. Altså, fint, at du er med. Eller en anden, der kommer op og siger, ej, det er, altså, er det okay? Det er først, jeg har aldrig deltaget i nadver før. Er det okay, at jeg går med og er med til nadver? Jamen, lige fortæl om, hvad er nadver for noget, og det må du gerne. Ja. Ja. Så der er mange sjove samtaler, eller jeg ligger ude i en øvelse, den her brigadeøvelse, og vi ligger og venter på den her fjende, der ikke kommer, fordi det er jo bare en øvelse, så de kommer ikke. Og så kan man netop få de her, ej, tror du virkelig på Gud? Og hvad mener du med det? Og ham der, Jesus, der hang på det kors, og hvad betyder det egentlig? Og, altså, man kan få nogle gode spørgsmål og gode samtaler. Tusind tak, fordi du lyttede med. Podcasten er et samarbejde mellem Oklifuld Podcasting, som har produceret serien, og veterankortet.dk. Og har du lyst til at hjælpe podcasten godt på vej, så del den med dine venner, familie og kolleger, og giv også gerne en rating eller en anmeldelse på dit platform, hvor det er muligt. Du kan også vælge at trykke abonner, så du ved som en af de første, hvornår næste afsnit rammer æteren. Og til sidst vil jeg bare sige, vi høres ved, og have nu en helt fantastisk dag.